Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til BBTV. Det er lang tid siden, at vi har været på, men vi er tilbage nu. Vi sidder et lidt andet sted. Vi er lige færdige med et møde om matchfixing. Det gør vi selvfølgelig ikke her, og vi har også lige haft en lækker træning med et lækker løb og sådan. Fem flotte fyre her. Vi har Killer lige skrevet under, så tillykke til ham. Så har vi Tristan, så har vi Andro, og vi har Søren, og vi har Nærborg. Og jeg har fem spørgsmål med til jer. Det første er, hvem har holdets sløjeste tøjstil? Er der nogen, der vil sige noget? Jeg er på Carlo. Carlo? Der er ikke så meget tvivl, der er det. Ja, ja. Carlo, jeg er på en Ali. Ali? Nej, ikke Ali. Der må være noget personligt derovre. Jeg tror, vi giver den til Carlo. Den er stensikker. Mest tid foran spejlet? Akker. Nej, Killer. Killer er også en kandidat der, ikke? Jeg siger Akker der. Jeg siger Akker. Killer har vokset til hver kamp. Killer og Akker er begge to, ikke? De skal lige sætte håret inden kamp, ikke? Men jeg synes, Akker forleden dag mødte op til træning jo med barberet ben og babyolie på. Akker har både vokset og babyolie og parfume og hele muligt, ikke? Helt shaped ben også. Hvem giver mest af bødekassen? Det er også Akker. Ja. Men er det ham? Jeg tror ikke, at Akker betaler, ikke? Spørgsmålet, om det kommer. Men hvem har flest bøder? Hvem har flest bøder? Hvem sådan? Eller Mitchan? Tyler's også godt. Ja, Tyler's også. Ja, Bennett kommer fra sin værre træning. Bennett, han er mange. Ja, Bennett, han er mange nu. Men jeg vil sige, den står mellem Bennett, Tyler's og Akker. Okay, vi giver dem alle tre. De tre er i hvert fald i gruppen af slemmest i hvert fald, ikke? Så har vi en lidt ny en her. Hvilken sang kan I bedst lide fra fansene? Hvad for en er fedest? Champions League. Den er god. Den er rigtig god. Der er også svin efter hver gang, der bliver lavet en tackle. Om der er frispark eller ej, så kører du bare svin. Jeg vil sige en legendarisk en, at bakken altid tyk. Ligegyldigt, hvad han vejer, og hvordan han løs. Den vil jeg sige, jeg hælder på Champions League. Ja, det er den. Helt klart den der med tyk. Og ellers så synes også Kok, han er en okay spiller sammen. Kæmpe Kok, ja. Ej, men jeg synes også helt klart, at den der tyk på siden, den er vildeste. Så har vi, hvem rører hurtigst i friendzonen hos damerne? Det må være Jones. Ja. Idris. Jeg sidder derovre og smiler. Det er Jonas Idris. Og det var de fem spørgsmål, vi havde for i dag. Tak for det. Godt.